Da jeg startede med at skulle lave øjenbryn, og folk spurgte mig, hvad laver du? Og jeg sagde, at jeg får mig øjenbryn. Så sagde folk altid, om det var mit rigtige arbejde. Jeg har altid vidst, at jeg skulle arbejde i skønhedsbranchen. Og da jeg blev sådan noget 13-14 år, der fandt jeg ud af, at der fandtes nogle øjenbrynsalonger i udlandet. Og det gjorde i hvert fald, at det var noget, der vækkede min interesse, og det var den vej, jeg skulle gå. Det er altså lige et år. Jeg er nødt til at løbe sådan. Altså, jeg kommer ikke fra en iværksætterfamilie. Tværtimod, altså halvdelen af min familie er alkoholikere og narkomaner og ved ikke hvad. Men min mor, hun har altid været hårdarbejdende og kunne klare sig selv. Og egentlig mor med tre børn, og det synes jeg, det giver dig noget drive til, at alt kan lykkes. Jeg tror, jeg har set rigeligt i mit liv til, hvilken vej jeg ikke har lyst til at gå. Og altså, for mig motiverer det mig endnu mere til at gå stik modsat vej. Flawless. Altså, jeg tror altid, jeg har været sådan, at hvis nogen siger, at jeg skal gøre noget, så gør jeg noget andet. Og i øvrigt, så var jeg slet ikke egnet til at gå i gymnasiet, så jeg kunne heller ikke gå i gymnasiet. Det tror jeg ikke, det er et typisk mandejob. Men det kan det jo blive. Jeg har lavet min egen uddannelse, gået ud og lært de ting, som jeg havde behov for, og de ting, som jeg havde lyst til at lære. Altså, en nørd er jo bare en, der er god til sit arbejde, ikke? Jeg ser ikke nogen udfordringer ved at være ung og være iværksætter eller drive en forretning. Tværtimod, så ser jeg mere som en high five, fordi at jeg er ung og frisk og har ikke noget mod at arbejde hele ugen. Once again, you did it. Thanks. Tak skal.